Gucci Prada, hvad er det for noget møg? Vi vil sgu hellere have vores joggingtøj og vores hår. Det sidder sgu lidt som det vil, for vi har vores helt egen stil. Med tysker og mandskår og masser på med drenge. De udfordrer sgu den danske mand længe. Og computer, det styrer de vist til. De bruger dem i hvert fald i stor stil. I timerne kører Facebook non-stop. Det er ikke noget, vi kan stoppe. Det er vores hotspot. Billederne på fester bliver kommenteret. Og kærester promeneret og tøser irriteret. Og stadig opdateringer. Vi synes godt om, andre gange tænker vi bare som om. Platinebæs piger er fulde, bliver de ærlige. Også en lille smule for kærlige. Man kan jo tage et lille shot og blive tequila hot. Meninger skal man have, bare man selv der bag. Bummer der er der mange af, men det er minder man skal have. Så tak til hjertet der bag. Jo, Tine B, til alle jer derude i klasselokalet. Vi holder sgu af jer. Tusind tak for det år. Vi ses. Med tysker og mandskår og masser på med drenge. De udfordrer sgu den danske. Med tysker og mandskår og masser på med drenge. De udfordrer sgu den danske mand. Nu. Gucci Prada, hvad er det for noget møg?